Hej alle sammen, og i dag er emnet en redstone kanon. Ja, jeg vil lave en kanon. Det skal nok blive rimelig godt, og jeg har brugt lidt tid på at lave den og finde ud af, hvordan jeg lige skal få det gjort. Så nu har jeg tænkt mig at lave den. Vi skal have sten, redstone repeater, en trykplade og TNT. Sådan der, så har vi vist det hele. Hov, nej, vi skal lige have vand. Der. Så skal du lave en 9 blok hen. 5, 6, 7, 8, 9. Blok der. 1, 2, 3, 4, der. Og det er 9. Her skal der så godt nok være 2. Det vil være på grund af repeaters og sådan noget. Så placerer du dit vand der. TNT-blok. Bum. Og sådan her. Jep, jep. Så skal du have redstone. Herfra. Kun herfra, ikke der. Herfra. Og ned. Her skal du have din trykplade. Eller der. Fuck nu det. Så kører du hen. Så skal vi herop. Sætter du en redstone der, og så repeater, to hen, der så placerer du en sten her, så redstone kan op og ramme den her sten, og, jeg lige faldet, I skal have vandet her, for ellers så fungerer det ikke, vandet skal være der, sådan er det, så trykker I på trykpladen, whoop, 3, 2, 1, og så BOOM! Og der får jeg TNT'en. Hold kæft, hvor er det genialt. Det gør vi lige igen. Og den fungerer hver gang. Hver eneste ene gang. Og repeaterne her, de timer den, så den her, den springer nøjagtigt på det samme tidspunkt, som de her gør. Det er fuldstændig genialt. Og hvis I ikke gør det, hvis I gør det her, så tror jeg faktisk, den springer. Så springer hele lortet. Bum. Vi ses i næste episode.